kæft, en opgave, mand. Jamen, jeg ved ikke særlig meget om Arthur. Jeg ved kun det, jeg hører i medierne om. At, hvad er det så, du har hørt, siden du forbyder hende det? Det, jeg har fortalt Mathilde, det er, at hun må aldrig nogensinde opgive sit adresse eller sin telefonnummer eller efternavn, ikke Mathilde? Og så Mathilde kan ikke vurdere, hvem det er, hun taler med inde på det her Arthur. Hun ved ikke, det kan være alle mulige, der udgiver sig for alle mulige andre mennesker. Og det har jeg prøvet at forklare hende, og derfor vil jeg ikke have det. Jeg vil godt have, at hun, når hun får har den veninde, der rejser til Australien, at hun så får en side, hvor hun kan skrive sammen med hende, ikke? Mm. Men det andet, det vil jeg, når hun engang skal have sådan en side, så vil det være, at jeg skal sidde sammen med hende og være sammen med hende i starten, så jeg også ved, hvad det er for noget. Okay, men det kan jeg godt se, og det er jo meget godt, at du er bevidst om det, men tror du, det er realistisk? Nej, åbenbart ikke, fordi at helt ærligt, så vidste jeg ikke, at Mathilde havde fået en profil. Men jeg ved så meget, at du kan ikke have brugt den. Mor, Arthur, det er altså ikke slemt. Men så, jeg ved ikke engang, fordi vores computer står nede i stuen. Har du venner? Med vilje. Ja. Fordi at, så føler jeg, at jeg har mere styr på det. Så de har ikke egen computer? Nej, Magnus har, Mathilde har ikke. Okay. Og er det sådan, du tænker, at når hun bliver 2 år ældre, hun så godt kan få det, eller? Sin egen computer? Ja. Okay. Altså jeg vil sige, sådan en som Magnus, jeg aner ikke, hvad han sidder. Jeg ved, at han er inde på nettet, men jeg aner ikke, hvem han skriver med, eller hvem det er. Men, okay, men er det ikke sådan lidt skræmmende som forældre? Jo, det er. Hvis du godt, han har mødt nogen fra nettet? Altså ud over... private nej. Far, så prøv nu. Det blev jeg faktisk overrasket over at finde ud af, at han havde. Ja. Fordi jeg tænker, jeg ved jo ikke, hvor... Som han ikke kendte i forvejen? Ja, men det vidste jeg ikke. Nej, men det er også sådan lidt, hvad kan man stille op som forældre? Ja. Jamen det er jo det, jeg fortæller med de andre, de her vennepar, som de havde fået deres computer, undersøgt, ja. Og havde set alle de her billeder af deres datter, ikke? Som ja, okay, så for at gennemsøge computeren for at finde ud af det. Ja. Hvad tror du, man kan gøre som forældre for at... Jamen altså, det man kan, det er vel at sætte sig ind i, hvad det er. Og så lave nogle regler omkring det, ikke? Og tale med sine børn om, hvad der kan være i det, ikke? Mm. Og det er vel egentlig det eneste, du reelt kan gøre? Ja. Det ved jeg ikke, hvad det ellers skulle kunne. Tror du, skolen kan have en rolle i at hjælpe børnene på en eller anden måde? Ja, det er ikke. Jeg tror ikke, det er. Der kan de vel også sidde på computeren, der kan de vel også være på aften. Ikke? Jeg har rigtig mange. Ja. Det gør de nemlig. Ja. Nå, men det var dagens chok, Annette.